sørøverkaptajn, som hed Sorte Knud. Prøv en gang at høre. Så skal vi op og slå, fordi vi skal have søgesangen her om Sorte Knud. Og ja, goddag, mit navn er Sorte Knud. Jeg har hørt mange folk, der går blankt den ud. Han er noget helt i jorden, og jeg kan tage på min fod. Tit på mig, der var jeg 20 kasser rom. Rom, jeg elsker rom. Og så ved jeg jo, at alle jer fantastiske børn, de har så mange gode idéer til, hvad man ellers kan være længere sulten efter. Og vi har nogle børn, der går på Holmebæk skole. Må jeg lige se, hvor I er henne? Op med hånden. Sej. Og herovre på Holmebæk skole, der skal vi have noget surt og pasteller, vingummi og sådan nogle ting. Er I klar til at synge jeres vers? Er I klar? Ja? Okay, vi siger 1, 2, 3, og nu! Vi og måske en serpentin. Ude i jorden, der er en plads. Så er der tilpas. Ja, super smart. Vi klapper lige af Holmebæk skole. Endnu højere! Ja, hvad siger I? Deep